Du lytter til et P1-program. Leif, hvad er vi på vej ud til nu? Vi er på vej ud til Ulmen Allé til en lejlighedsoverdragelse. Leif Haushøj Larsen sidder bag rattet i den sølvgrå Citroën på en fugtig og kold januardag i Flensborg. For nogen, som du har, hjulpet med at finde en lejlighed. Ja. Han er en lidt uanselig rund mand med firkantede briller, men her i Flensborg er han mand, man skal kende. Han er fikseren, der hjælper dansk-udenlandske par og familier med at etablere sig i Flensborg. Lige nu er vi på vej ud for at mødes med det seneste ankommende par, der har reddet deres liv op med rode og bosat sig her. Nå, lad os komme ud og se. Hvem er de to, vi skal hjælpe nu? Eller du skal hjælpe? Det er dansk-thailandsk par, som jeg har fået kontakt med via Facebook. Og de har kontaktet mig og bedt om min hjælp. Leifs rolle kræver en forklaring. Siden den nuværende regering tiltrådte, er der lavet 100 stramninger på udlændingeområdet. Og det har betydet, at de danskere, der har fundet kærligheden uden for Europa, i stigende grad får afslag på at blive sammenført med deres partner og dertilhørende familie i Danmark. Mange ser sig på den baggrund tvunget til at søge ud af landet for at kunne leve med deres familie. Og Flensborg, lige syd for grænsen, er blevet et eftertragtet sted at søge hen. Det her, det er så en af de opgaver, der hører med til dit job. En af de primære opgaver, eller de indledende opgaver, også fordi at folk ikke har sted at bo, så kommer de til en gang med det. Med til historien hører også en lidt snørklet juridisk omstændighed. Lad os kalde den Flensborg-finden. Familierne bliver nemlig bedre stillet i Danmark, hvis de har boet i et andet EU-land i mere end 3 måneder. På den måde kan de blive unionsborgere og har dermed ret til at bevæge sig frit mellem EU-landene, også Danmark, og tage familien med. De kan altså omgå udlændingereglerne i Danmark. Det kræver bare lige, at de kan dokumentere, at deres hverdag og liv udspiller sig i det pågældende land. Og det ved Leif præcis, hvordan man gør. Og hvad kræver det mere end et sted at bo? At de får forsikring, at de også får en bil, at de får mobiltelefon, internet, bliver tilmeldt elforsyning, 217. Baglandet er i dag taget med live på arbejde for at møde eksilfamilierne og for at høre, hvor langt de vil gå for kærligheden og hvad et liv i Flensborg egentlig byder på. Mit navn er Nicolas Dur Thomsen. Leif og jeg står skutter os foran et lidt trist lejlighedskompleks, da det dansk-thailandske par ruller ind til siden i en stor rød varevogn. Igennem bagruden kan man se, at den er fyldt op med alt det vigtigste inventar til den nye lejlighed. Bilkaflyttekasserne er stablet, og sengen er presset ind langs siden bagi. Det er her, I skal bo? Ja. Kan du prøve at beskrive, hvordan det ser ud? Nej. Den danske mand Michael er fra Holstebro og iført træsko, kopperbukser, skjorte og en skinjakke. Han kigger skeptisk på bygningen og har ikke så meget at sige, inden vi går ind. I det hele taget er han en mand af få ord. Lidt tilbagetrukket står hans thailandske kone i en frakke og kigger ned i fortovet. Og så hedder det Ulmen Allé. Ja. Er du hjemme i det tyske? Nej. Nej. Flot. Var det også det folkeskole kunne? Ja. Ja. Parret har været sammen i omkring et år. Nu står de her med god afstand og betragter det betonbyggeri, der fra i dag skal være deres fælles hjem, mens de venter på ejendomsmægleren. Hvad hedder du? Hvad? Hvad er dit navn? Ne. Dit navn? Your name? Sipai. Sipai? Yeah. Beautiful name. Thank so you. So are you looking forward to live here? Yeah. Is it okay? Okay. Yeah? Yeah. Moin. Moin. Ejendomsmægleren ankommer med et stort nøglebund, og han åbner døren ind til Michael og Sipais toværelses lejlighed på bagsiden af bygningen. Og det er så lejligheden her. Hvad siger I til det? Jamen, det... Er det mindre end det, du kommer fra? Eller I kommer fra? Ja, det er jo en parcelhus. Ja. Så ja, der kan man nok bruge i en 4 måneder eller hvor lang tid. Så planen er, at I skal tilbage til Danmark, når I, ja, når I har adgang og mulighed? Ja. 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 Hvordan bliver det? Hvordan er dine følelser omkring at skulle flytte til Flensborg nu og bo her noget tid? Ja, det er træls, at det er nødvendigt.
det skulle helst blive hårdende i nærmere, når jeg kom igennem dem her og blev en EU-borger. Ja. Det må være meget nyt for din kone. Ja, det er koldt. Ja, hun må også savne lidt nogle mennesker derhjemme, tænker jeg. Ja, men det er så det eneste positive på det her. Der kan være, at der er nogle flere i hendes situation. Ja, så I håber lidt på, at der er nogen her? Ja, det skulle være nogen, man kunne få kontakt med. Ja. Jeg fornemmer på Michael, at opholdet bare skal overstås. At han betragter det som en slags karantæne, der er nødvendig, før at parret igen kan træde ind ad hoveddøren til deres parcelhus i Holstebro. Et dødværelse. Ja, lille en. Uden forhæng. Uden lys. Ja, skal vi køre igen? Ja, lad os det. Leifs telefon er rødglødende. Ja. Han har en ny klient i røret. Jeg er næsten sikker på, at hvis du kan sige ja til den lejlighed der i morgen, så får du det. Manden i den anden ende virker en smule desperat. Ja. Daniel hedder han. Han er kommet til Flensborg for 2 dage siden for at finde et sted at bo. Ja. Situationen er tilspidset hjemme i Danmark, fordi konens turistvisum udløber om 10 dage. Det må du heller gøre så. Hun må ikke blive i landet og skal dermed rejse tilbage til Filippinerne med deres søn og datter, hvis ikke Daniel finder et sted nu, mens han er i Flensborg. Nu går vi jo hernede på strøget, og hvad tænker du om at skulle slå dig ned her og bo her? Det tror jeg sådan set sagtens, jeg kan finde mig i. Det kan jeg. Jeg har det i hvert fald ikke på den måde, der jeg vil give det de der 3 måneder, og så rejse tilbage til Danmark igen. Det kan jeg ikke rigtig se, hvorfor jeg skulle gøre. Så du har faktisk en ambition om at blive her? Ja. Bo her? Bo her og stadig arbejde i Danmark, for der har jeg mine kontakter og det vil jeg stadigvæk gøre. Daniel Valk er 47 år og bor normalt på Ærø, hvor han har sæsonarbejde på Ærø Røgeri. I 12 år har han og hans filippinske kone haft et langdistanceforhold, kun afbrudt af nogle ophold på Filippinerne, hvor han har været sammen med sin kone og børn, en fælles søn på 4 og 2 steddøtre i teenagealderen. Men altså, når vi først er flyttet herned, så skal børn jo etableres. Så er der ingen grund til at begynde at rykke sine børn rundt hele tiden. Det er synd for dem, synes jeg. Lad os finde noget at spise. Ja, lad os gøre det. Hvad tænkte du? Den anden vej. Perfekt. Vi har indtaget strøget i Flensborg for at finde noget mad og føle stemningen i byen, som forhåbentlig bliver det sted, som Daniel i fremtiden kan kalde hjem. Flensborg Galleri. Daniel sætter et raskt tempo. Han har iført hue og dynejakke og har et målrettet blik i øjnene. Nu går vi i rundkreds her. Ja, det gør vi faktisk. Vi skal finde et sted at spise, men går for langt flere gange. Måske er det meget symbolisk for Daniels situation. At han ikke rigtig har en plan, og at mange omveje håber på at nå frem til målet. I det her tilfælde at finde en thai-restaurant, hvor han kan få den risret, som han har savnet, siden han kom til Tyskland. Der kunne man få sådan noget kina-boks, og det kunne jeg godt lige klare. Jeg savner nogle ris. Ja. Efter din utallige ophold på Filippinerne. Ja. Det ser vist meget rigtigt ud, det der, gør det ikke det? Duften er genkendelig. Deutsch eller engelsk? Number 15 and number 11. Vi bestiller begge to en ret med kylling, ris og grøntsager og sætter os til bord. Hvad er det? Kan du bare lige prøve at beskrive nogle af de der tanker, der har fyldt sådan i dit hoved? Altså, hvad er det for nogle tanker? Det er, om man kan komme til at være sammen, prøve at læse regler hele tiden og se, om man kan kunne forstå dem, fordi det er for nogle mennesker, i hvert fald sådan en som mig, der ikke er så god til sådan noget, der kan det være svært at forstå, hvad det egentlig går ud på. Efter det, så har jeg siddet, jeg har ikke sovet i over en måneds tid næsten, selvfølgelig har jeg sovet, men jeg har siddet op om natten og kigget lejligheder i Sverige, det gjorde jeg i over 3 uger, dag og nat, og indtil jeg fandt ud af, at det måske ikke var løsningen, fordi så en kammerat havde fortalt mig det der med Flensborg, så lige pludselig søgte jeg, og så fandt jeg live. Godt nok godt af for sent næsten, ikke? Eller ja, jeg håber da, jeg når det endnu, ikke? Men det ville jeg godt have gjort meget før. Kun ud af det, jeg kun brugt tiden sammen med live, så han kunne have fortalt mig, at du gør sådan der, så skal du nok komme til at være sammen med din familie. Mm.
Jeg har boet her i knap 7 år. Ja. Og hvor længe har du arbejdet med det her? Jeg har flere år egentlig. Men det er inden for det sidste års tid, at jeg stort set arbejder med det fuldtid. Leif er selv tilflytter til Flensborg. Han og hustruen Edelin har været gift i 12 år og valgt for 7 år siden at flytte til Flensborg, fordi de var nervøse for, om stramningerne på udlændingeområdet på et tidspunkt ville ramme dem på den ene eller anden måde. Hvor mange henvendelser har du sådan cirka? Om dagen? Ja. 3-4 stykker, måske mere. Lige for tiden? Nogle gange 15. Er det typisk for alle de år, du har boet i Flensborg, du har boet her i hvor mange år siden? Ud af 100 mennesker, som jeg måske har kontakt med, kommer cirka halvdelen her selv. Og jeg vil gætte på, at en tredjedel helt opgiver. Fordi de synes, det er for besværligt, men reglerne er jo meget nemmere at forholde sig til her. Og hvad rådgiver du folk til, hvis, når de tager skridtet og siger, at vi gør det? Hvordan rådgiver du dem så? Jeg tager dem i hånden og følger dem rundt til de steder, hvor de skal. Ja. For det har de jo tydeligvis brug for, mange af dem i hvert fald. Og nogle af dem kan godt klare mange ting selv. Men det er også lige at vide, hvor man skal hen, og hvem man skal snakke med, og hvad man skal gøre, hvilke dokumenter man skal have med. Og så tager du nogle penge for det. Ja, det er ligesom din ydelse. Ja. Så kan du mærke, at det her job indebærer også, altså det virker i hvert fald på mig som om, at dem, du har med at gøre, har virkelig meget på spil. Ja. Og det skubber til nogle følelser. Ja, det gør det. Jeg har folk, der sidder og græder tårer i frustration. Bare over, at de er nødt til at flytte, for eksempel. Ude ved bilen ringer telefonen igen. Hej Christian. Hvad siger du, min ven? Christian Vestergaard er mildest talt rasende. Ja, forløbet så må du vente på den der E121 fra Danmark. Han toner frem på telefonen i en videosamtale. En mand i 70'erne, uden så meget hår på hovedet, og med et frustreret blik i øjnene. Når den kommer, så skal den sendes til Krankenkasse. Og så skal I sende det kommunen igen, for at I så sender de til dig. Han har boet i Flensborg i 6 måneder, men har endnu ikke fået sygeforsikringspapirerne i orden. Det trækker ud med at få de nødvendige papirer fra Danmark, og hvis Christian vil gøre sig forhåbninger om at blive betragtet som unionsborger i EU, ja, så skal det være i orden. Kan du blive ved med det der? Ja, åbenbart. Det er sindssygt, ja. Men det kan du jo takke Danmark for. Ja. Christian bor med sin thailandske kone Nam og 14-årige steddatter Poi i en treværelseslejlighed på Hofstrasse i Flensborg. Hej Christian. Hej. Nicolas. Ja. Hej. Tak fordi jeg måtte komme. Ja, velkommen. Kom indenfor. Hej. Hej, godt at møde dig. Ja. På spisebordet er der både donuts, franske kartofler, slikskål og chokoladekage. Da jeg ankommer, smutter Nam ud for at handle, og Poi sætter sig i sofaen i en god distance til mikrofonen. Der sidder hun med telefonen i hånden og med hjemmesko, som forestiller emojien fra Facebook, der ligner en hundelort. Hun tipper en gang imellem telefonen lidt opad og peger kameraet mod mig og mikrofonen, og så smiler hun lidt ekstra, som om hun lige tog et billede og sendte det til vennerne, muligvis på den anden side af jorden. Hvor kommer du? Hvor boede I før? På Djursland, på et nedlagt landbrug. Okay. Ja. 250 kvadratmeter i stueplan. Så det her, det er altså det er lidt spartansk at flytte ind i? Meget. Og hvordan har det været for jer sådan følelsesmæssigt at skulle rive rødderne op fra Djursland og så pludselig bo her i Flensborg? Ingen gang for Inge Støjberg at lønse det for hende. Nej. Det er, du har flår fuldstændig hele grundlaget væk under dig. Ja. Og hvordan er dit forhold til, altså hvis du tænker på Danmark nu, hvordan er dit forhold så til Danmark lige i øjeblikket? Så kan du sortere det værst fra, når jeg siger noget, eller hvad? Det er, ja. Jeg kender slet ikke det Danmark der. Jeg ved ikke, hvad for en nation det blev det efterhånden. Mm. Så hvad drømmer du om, hvis du skulle drømme om, hvad der skal ske i fremtiden for jeres familie her? Hvad drømmer du så om? Jamen det er, at vi flytter tilbage til Danmark. For at opnå unionsborgerskab skal man kunne dokumentere, at man har opholdt sig i et andet EU-land i perioden. Og Christian har en skuffe fuld af sammenkrøllede bonger til det formål. Okay, så her ligger simpelthen... Her ligger hvor formuen er gået ind.
Og det, må jeg lige se, det er bonger for ræme, der står der. Ja, ræme. Ræve. Ja, det er ræme af Skymarked. Og... Skymarked og... Det er også bong her nede fra. Det er også en... Ræve. Plus en hel masse dieselkvartering også. På det. Så hvis de, kommer, brændstof. Hvis de kommer og siger, Christian, kan du bevise for os, at du har opholdt dig i Tyskland? Ja. Så åbner du skuffen? Ja, plus jeg kører på det her over kort, det meste af det. Okay. Så kan vi, der kan vi se det også. Ja. Hvordan er det så at bo her i Flensborg? Kedeligt. Jeg er ikke bymenneske. Overhovedet ikke bymenneske. Nej. Så hvad mangler du i din hverdag? Noget at give mig til. Altså noget at lave. Sådan et ældre nedlagt landbrug, der er altid udfordringer. Så du kan godt lide at tage fat? Ja. Ja. Det. Hvad består sådan en hverdag af for jer? Fjernsyn. Okay. Ja. Ja. Og så, lige, så er vi ude at handle lidt. Går så også som lige en god tur i Flensborg. Altså. Har I prøvet at sådan involvere jer i nogle fællesskaber her? Er der sådan... Nej. Nej. Ja. Ikke andet, samme situation som os. Mm. Der er vi en flok, der render sammen. Ja. Okay. Ja. Mødes I tit? Ja. Og hvad laver I så? Snakker. Jeg æder. Og det er også primært folk fra danskere og thailændere? Ja. Ja. Og det vi laver her, det koster ikke Danmark en krone. Jo, at hun går i skole i Danmark, det er da det eneste. Ja. Det kunne være, det var med til at højne intelligensen lidt. Ja. Men ellers så ville I kunne leve uafhængigt og forsørge jer selv? Ja, og det kan alle dem, der kommer herned. Når man går på arbejde så, i så mange år der og betaler sin skat, og så får man lige den her over næsen. Du lytter til Baglandet, som i dag er taget til Flensborg. En by med 90.000 indbyggere, lidt syd for den dansk-tyske grænse. Her har mange danske familier, blandt andet danske mænd med koner fra Østasien, bosat sig i håb om at kunne få deres familie med tilbage til Danmark. De bruger Flensborg som et springbræt til at kunne hoppe over de danske familiesammenføringsregler, som i løbet af de seneste 4 år er blevet strammere og strammere. De kan nemlig igennem et unionsborgerskab sætte de danske regler ud af spil og aktivere reglerne for unionsborgere, der giver dem rettighed til frit at kunne bosætte sig i EU-landet og tage familien med. Også til Danmark. Hjemme hos fikseren Leif og hans filippinske hustru Edelin er der gang i lejligheden. På dørmåtten står der Brille-Leif, et navn, som Leif fik på grund af sit forhenværende erhverv som optiker. Ind ad døren kommer familien Kølby, Ole, Miha og sønnen Daniel på 16 fra Vietnam. De boede for omkring 3 måneder siden i Sabro i Midtjylland. Der havde de boet godt et år, inden de blev nødt til at flytte ud af landet efter at have fået afslag på familiesammenføringen. Familiens ven Peter, som i øvrigt også bor i Flensborg med sin vietnamesiske kone, er også med. Ole sidder ved siden af sin kone Miha og holder om hende med højre arm. De er blevet nægtet familiesammenføring, fordi deres ægteskab anses som pro forma. Altså jeg gifte mig med min kone her, min hustru, eller hvad vi nu skal kalde hende, hvad hedder det, af kærlighed. Ja. Som alle andre. Ganske almindelig ægteskab. Ganske enkelt. Og så får jeg at vide, at ens hjemland, at det er det så ikke. Det blev jeg harm over. Og der er stadigvæk harm over i og for sig, ikke? Og derfor, så, som sagt, så for at holde familien, holde sammen på familien, i stedet for, at de skulle flyve tilbage til Vietnam, og jeg måske ikke skulle se dem 3-4 år. Ja. Nej. Og hvordan det så fremadrettet bliver, aner det ikke. Can I ask you something? Are you... Miha er en spinkel vietnamesisk kvinde med et høfligt smil. Hun er endnu ikke hjemme i det danske sprog og snakker heller ikke engelsk. Jeg spørger hende, hvordan det er at bo i Flensborg, og Daniel, hendes søn, oversætter. Chưa có được đi học thì cứ lẩn quẩn lo cho gia đình thôi. Fordi hun kan ikke gå i skolen eller ved ikke nogen hernede, som er også vietnameser. Så hun bor i hus hele tiden. Og nogle gange jeg har fri efter skolen, så jeg går sammen med hende i til byen for hun til at se hav eller de der ting. Kan det godt være ensomt? Man kan godt tage hjem i angmanden. Ja.
Ja, nogle gange hun føler som indsomnet, så hun vil gerne tilbage til Vietnam, fordi i Vietnam, hun går ud hele tiden og snakker med venner og har arbejde og laver alle ting. Så hun føler ikke som alene hver dag bare. Og er det blevet værre, efter I kommet til Flensborg, i forhold til da I var i Sabro? Ja. Okay. Og den var young dog, han er der. Ja, ja. Okay. Den var godt og tyt. Der havde hun skabt sig en vennekreds blandt dem, hun gik på skolen sammen med, og hvad hedder det, og på stykker andre og så videre, som vi har mødt. Og så, vi har været i Dansk Vietnamesisk Venskabsforening til fester og sådan nogle ting. Og på den måde har vi jo fået skabt en venne, eller har hun fået skabt sig en vennekreds. Mm. Ja. Er der de samme muligheder? Kan man ikke også gøre det i Flensborg? Er der ikke sådan et fællesskab her i Flensborg? Ja, hvordan kan man finde det i Flensborg? Det tager meget lang tid, når du har bort her kun 2-3 måneder. Så det er også svært, fordi der er så mange af os, som ikke engang kan tale de tyske sprog. Altså, hvor skal altså, du google det på nettet, det får du heller ikke rigtig noget. Altså, det er svært. Vi bor jo heller ikke på at etalere os her for at være tysker. Ja. Altså, vi bor jo i Danmark og betaler skat hele livet i Danmark. Så vi er her jo kun, fordi vi gerne vil tilbage til Danmark. Okay. Altså, vi er her der, jo for og der taler du på vegne af begge jeres alle familie. Dem, jeg kender, har hørt om det. Der er jo ikke nogen, der gerne vil blive i Tyskland. Jeg har aldrig hørt noget om det. Jeg vil sige, at det andet alternativ, det er Vietnam. Eller? Det er ikke Tyskland, eller Sverige, eller noget andet i EU-land. Men Nej. Det der med det, hvis man gør det, det er jo fordi, så er man sammen med sin familie. Du har taget din familie med dig, men du har droppet alt andet. Men vi kan jo lige så godt tage ned i dag, og så få en tid så hurtigt som muligt. Det var helt fint. Familien Kølby og Peter er taget hjem, og endnu et par er dukket op. De sidder foran Leif. Det er et ungt par i 20'erne, der vidner om, at det ikke kun er danske ældre mænd, der finder en kone i Østasien, som rammes af de her stramninger på udlændingeområdet. Elin er ved at lave frokost, inden hun tager på arbejde. Hun er rengøringsassistent i Sydbank i Åbenrå og har taget sin arbejdsuniform på. Ovnen brummer en smule i baggrunden, der dufter af kylling og ris i hele lejligheden. Altså, vi kan godt prøve at tage ned alene, hvis det er. Altså, vi var heldige at få en at snakke engelsk, det vi tog til burgerbyrå. Så. Mens de sidder og får råd til at etablere sig i Flensborg, tillader jeg mig at bryde ind. Må jeg stille jer et par spørgsmål, mens I snakker, eller hvordan har I det med det? Ja, altså, jeg ved ikke. Altså, vi vil bare så gerne træde så varsomt som muligt gennem alt. De vil helst ikke have deres navn frem af frygt for, at noget kan komme til at påvirke deres sag i fremtiden. Vi er bare skide bange, sådan set. Fordi, fordi det, vi gambler med, det vi gambler med, det er, altså, det er vores liv, kan man sige. Ja. Hvis der går et eller andet galt, når vi på et tidspunkt, hvis vi på et tidspunkt skal tilbage til Danmark, så er vi sådan, så er vi lidt strandet på en måde, så ved vi ikke helt, hvad vi skal gøre. Så der for jer er det simpelthen, fordi der er så meget på spil? Ja, der er ekstremt meget på spil for os. Jeg ved ikke, når man har med udenrigsministeriet at gøre, så kan man godt nogle gange føle sig helt forfulgt, synes jeg. Ja. At man er sådan, man kigger sig over nakken, og man ved ikke helt, om der er nogen, der kigger på, og hvad man skal gøre. Paranoid? Ja, præcis. Man bliver helt paranoid af at have med udenrigsministeriet at gøre, ikke? Okay. Ja. Det føles som om, man har gjort noget lovligt, ikke? Og det, I virkeligheden har gjort, er, hvor har I mødt hinanden på en... I Kina mødte vi hinanden. I Kina? Ja. Mens I var ude at rejse begge to, eller hvad? Nej, jeg rejste, hun arbejdede. Ja. Og så mødte I hinanden, og så blev I forelsket, ligesom alle mulige andre gør. Ja, og begyndte at rejse sammen. Og... Er I forelsket? Ja, det håber jeg. For mit vedkommende. Så det er jo, ja. Altså ligesom alle andre, sådan set. Ja. Ja. Så hvad skal I lave? Altså, hvad tænker I, man kan lave her i Flensborg som unge mennesker? Er det en indbydende by at komme til? Altså, vi er fra Aarhus, så det minder meget om Aarhus. Altså det eneste, der er problemet, det er, at der ikke er nogen, der kan, eller der er så få, der kan engelsk. Og vi er så elendige til tysk begge to. Det er sådan set det eneste problem, jeg kan sige. Ellers så har vi det fint. Og jeg vil faktisk sige, at jeg føler mig meget, meget velkommen i Flensborg. Ja. Så selvom at de ikke kan engelsk, så er det bare nogle, der er bare en rar velkomst. På en eller anden måde. Mm. Folk er gode ved. Kunne I godt finde på at blive boende i Flensborg? Altså, vi er her, fordi at vi ikke kan være i Danmark, kan man sige. Ja. Så det er jo... Altså, det er jo... Så længe det ikke er muligt, er vi jo nødt til at være her. Ja. Så. Ja. En tanke, jeg ikke har kunnet slippe i løbet af mit ophold i Flensborg, er, hvorvidt ægteskabene mellem de danske mænd og asiatiske kvinder egentlig er baseret på kærlighed.
I nogle tilfælde er det meget tydeligt, at kærligheden blomstrer, mens det på andre tidspunkter kan virke som om, at ægteparrene nærmest ikke kender hinanden. Jeg får lejlighed til at spørge Leif ind til min undren, da vi er ude at køre. Ja. Hvad tænker du om sådan, noget, sådan et begreb som proforma-ægteskab? Altså, tænker du det nogle gange, når du har med de her mennesker at gøre? Egentlig ikke, fordi når først de vil gennemføre det her, så viser det jo meget tydeligt, at det ikke er proforma. Men jeg har haft en del, som er blevet afvist i Danmark på grund af proforma. Så ihærdigheden hos de mennesker, du har med at gøre, viser dig, at det her det handler ikke om proforma. Det handler i virkeligheden om ægte kærlighed. Ja. Men for mit vedkommende, der er det vigtigt, at de ønsker at flytte hertil, at de ønsker det her, at de ønsker det samliv, det ægteskab også, så meget, at de også vil gennemføre det her. Og hvordan vurderer du det? Ja, enten så snakker vi om det allerede initialt, eller også finder jeg ud af det undervejs. Ja. Jeg har nogen, der har opgivet undervejs, af en eller anden grund, og det kan jeg ikke svare på. Nej. Jeg havde jo et par, der blev skilt også. Okay. Det er jo ikke min skyld. Forhåbentlig ikke. Du har lyttet til Baglandet om eksildanskerne i Flensborg. Mit navn er Nicolas Sturup Thomsen, og redaktør er Rune Sparre Gertsen. Du kan høre alle Baglandets reportager på dr.dk/baglandet eller i din podcast-app. Du kan finde alle P1-programmer på dr.dk/p1. Det giver mening.